Ja, så er vi ankommet til location her i Sverige. Vi skal lave nogle billeder til cover af Søren Reifs nye album, Miss You. Og som I kan se her, så har vi taget en masse grej at give med. Jeg ved ikke, hvorfor man skal være så tidligt op, når man skal lave billeder, men det skal man åbenbart. Så vi går ind for at kigge og ser, hvad der sker. Det bliver sådan en lidt et high-key billede, vi skal lave, sådan vidt i hvidt. Vores talent kommer til at sidde med hvide bukser, hvide skjorte, hvide t-shirt osv. osv. og skal fotograferes på en hvid baggrund og en hvid sofa, som man kan se. Den måde, vi har løst det på, det er, at vi har sat et lasterlight op her med to flashes på. Sidder med stofferne og spilhuderne. Herover til venstre har vi en softbox, som vi bruger som vores keylight. Og så sidder også en fin mulighed på. Og så har vi på ryggen her bag det, der har vi så to nye flashestående, som skal give os lidt punch-up på baggrunden, og baggrunden bliver helt bare igennem. Ja, så kommer jeg lige og lave en løbrunde. Okay. Det jeg vil gøre nu, det er, at vi har arrangeret en enkelt lys. Så der skal vi have lidt mere. Så kan jeg sætte den op. Skal jeg sidde bestemt sådan? Nej, det er fint, som du sidder der. Det gør ikke så meget. Min, fint. Sådan, så prøver vi lige at lave et skud bare med det lys, vi har der. Ja, det vi kan se, hvis vi kigger her. Ja, vi kan se, at vi har meget sådan fin udtoning af skyggen herovre på den anden side af ansigtet. Så den er god nok. Så prøver vi lige at tænde overhead lys en gang, for at lige se, hvordan det bliver. Den ser ud. Den er meget mørk. Den får lige lidt guf. Ja, det er bedre. Og det hjælper så til lige at løfte lyset generelt på hele scenen. Så jeg skal lige sådan have det der punch op, og det er fint nok. Jeg kan også se, at jeg skal lige have løftet kameraet af. Så gør det så. Det jeg gjorde lige nu, det var at løfte kameraet, så kan jeg få lige at finde de her to ben væk, man kunne se hernede over i hjørnerne fra sofaen. Ja. Jeg har cirka halvanden stop mere på baggrunden nu heromme, så det vil sige, at den brænder igennem, så den bliver ud og gennemsigtig, så den kommer ud og se. Og det er rigtig godt. Så jeg tror faktisk, at vi er klar til at kunne få vores talent ind nu og lave nogle billeder. Træk det buksebind en så længere ned, så vi kan hente den der stribe, der er i kroppen. Ja. Og jeg tænker på det derovre. Ja. Og så vi lige her. Jeg tror, det er udmærket der. Vi skal prøve at se, om vi kan... ramme en sekvens med dig, hvor du sidder, som om du spiller, og din fokus er på gitaren. Men at du kan gerne sådan... skub rumpen lidt længere tilbage og læg dig lidt mere frem. Vi prøver lige at tage det til, så. Ja. Og jeg kigger ned, eller kigger i kameraet, eller? Nej, ja, som du vil. Okay. Vi har rettet på et skjorte. Ja.
Kan du holde gitaren mere lort, mere sådan lort, den var det? Yes, lige præcis. Og så kommer jeg også med til også selv til at sidde lidt mere. Ja, det gør jeg allerede. Det fede ved at have flere fotosessions, det er, at man jo i princippet får tid til at øve sig. Så nu er vi oppe, hvor vi får Søren eksponeret korrekt, og baggrunden den blæser helt ud. Mm. Det er billedet her. Hvis du kigger op på din kæld heroppe, kan du se, at du har sådan en øje med heroppe. Kan du se, der sådan en lysstreg op over kælden på dig der? Det var så den, jeg lige fjernede. Jo. Kan du se, der er det væk i forhold til det for alle. Der får jeg den der lidt kændvind. Ja, du får en lille smule highlight, men det er din lille skilight, der gør det. Systemet er god. Systemet er rigtig, rigtig god. Gør det lidt længere frem. Ja. Ligger gitaren rigtigt? Ja, det var stort at sige sådan en lille længde, tror jeg. Men altså, nu har du taget 5 billeder. Hvorfor skal det, altså helt ærligt, hvorfor skal det tage så lang tid? Hvis det er et billede, det tager en tusindel af et sekund. Nej. Vil du slå det? Ja, nu. Du har set for meget ting i går. Det er det der. Jeg tager mig på hospitalet. Det er det der. Visse død. Det er Stefan. Ja. Så er det Stefan hurtigt. Shoot. Og nu er Søren talenten lige ude for at skifte tøj, så vi kan prøve at lave nogle andre billeder, hvor han har noget andet tøj på. Og så kører vi videre derfra. Klokken den er nu ved at være 3 stykker eller sådan noget, så vi har brugt et par timer nu på det første session. Og nu er vi så i gang med næste session, og så skal vi så se, om ikke vi kan få lavet nogle flere fede billeder her til kommer. Så vi kører løs. Og der, perfekt lige der. Øj, det er så hårdt arbejde, Lisa. Skal vi se, Lisa? Yes, dig. Er I godt? Sidt på det bredt her vej. Og lidt den anden vej. Det er også super godt, det der, altså. De bliver altså rigtig fede, når man er lidt tvivl. Nej, det er jo ikke det tvivl overfor, ikke? Og nu må jeg kigge på. Ja, og det ligger bare. Yeah.